Når han har sat penge og prestige ind på noget, så hasarderet som en norsk cykelsmed. Man skulle tro, de var meget spændte deroppe i Bjergkøbing, nu da deres bys barn stiller op for første gang i sin ildtempo-gigante. Så vil vi bede publikum rette blikket mod Aladdin Oil, hvor stallens første kører, Theodor Fælgen, i dette øjeblik forlader depotet. Spørgsmålet er, hvad Fælgens selvbyggede nykonstruktion, ildtempo-gigante, kan stille op mod de moderne parkvidunder fra de store bilfabrikker ude i verden. Det er vel højst tvivlsomt, om en uprøvet prototype af en racerbil, konstrueret af en cykelsmed, kan holde alle omgangene i dagens benhårde Grand Prix-løb. Men vi vil udtrykkeligt gøre opmærksom på, at under accelerationsprøven sparkede den så godt fra sig i asfalten, at den sikrede sig en overraskende god startposition i dagens løb. Og så, mine damer og herrer, vender vi hele opmærksomheden mod Snake Oils depot, hvor den berygtede disponent i Christiania Jord- og Svampekontrol, racerkøren Rudolf Blodstrup Mose, sidder ved rettet i koncernens frygtindgydende farbuhyre, Boomerang Rapido. Har så bekendt kørt på Snake Oil de sidste tre år, og gået fra sejr til sejr i en vogn, der knytter sig adskillige hemmeligheder til. At der skjuler sig under det sort lakerede panser, er der kun yderst få indviede, der har kendskab til. Blodstrup Moses medhjælper foran i cockpittet, som er bygget efter Spitfire-princippet, er den synske Hysin Bjergsprække, som med sine forudseende evner er den ideelle andenkører. Fælgens andenkører, Sofus Gunnarsen, kender vi kun lidt til, og både han og Fælgen kører her deres første løb. Et outsiderpar, som vi vil følge med den allerstørste interesse. Og så er der 30 sekunder tilbage, før vi slipper dette imponerende kabel af moderne farbrugdyr løs i århundredets Grand Prix. Og favoritten Blodstrup Mose har som ventet taget føringen med nummer 4, irlænderen Jimmy McQueen, nummer 5, Lille Svensson og nummer 3, Gasolini i havnyttet. Efter første runde. Blodstrup Mose er passeret irlænderen McQuick. Og der kommer de. Blodstrup Mose fører pakker forbi lige her foran os og tager atterføring. Der er en lille omgang tilbage, og Theodor Fælgen rapporteres, at ligge hele 30 sekunder efter de andre. Og det er ganske meget, selvom der er mange omgange igen. For øvrigt har argentineren Carlos Fandangio nu kørt sig frem til en førerposition. Det ser faktisk ud som om, at han rigtig alvor har fået sluppet hen. Det
efter vores ur har en kast indvundet hele 15 sekunder i denne første runde. Og det er ganske sensationelt, helt enestående. Jeg tror ikke, vi helt skal afskrive Aladdin Oils deltagelse i dette løb. Og lige efter kommer fælgen. Det er kolossalt, som han har fundet. Dette her bliver spændende, og vi ser, at der er glæde blandt fælgens tilhængere. Vi gør publikum opmærksom på, at den lille fyr her foran fjernsynskammeret er en af fælgens trofaste medhjælpere, der sandsynligvis for første gang opholder sig på en racerbane. Et populært og originalt indslag i et benhårdt motormiljø. Så har vi en efterlysning. Ejeren af bil HB4596, der har parkeret over et kloakdæksel uden for indgang C, må øjeblikkeligt fjerne bilen, da en repræsentant for vand- og kloakvæsenet skal op igen og hjem til middag. Nu er det lige før, vi passerer, og der kommer de. Nu skal vi bruge sig super akker, fordi du har stadig føring med tyskerne i deres kvinder, svenskerne, magasiner og nogle kvinder. Helt imponerende, at Kjellin kan kejse motoren i den grad, men den holde. Kan dette virkelig holde? Men det ser ud som om, han har visse vanskeligheder med motoren. Han falder noget tilbage, og der er ikke tvivl om. Ja, han falder tilbage, men nej, der kommer han igen, han kommer igen. Og nu er han fornyet i en akkurat med Mark Bink, Gasolini og Ronny Hudsensor. Til en bitter fight mellem tyskeren von Snellfahr og fælgen med Godstrup-Bosen lige foran. Og der kommer Godstrup-Bosen, fælgen ud af svinget. Han kører elegant på Godstrup-Bosen, men fælgen havde klaret ind på skinnet. Der er ikke god balance i den kom, men virker lidt tung bag i. Fælgen lige efter. Og der passer fælgen sig faktisk forbi. Mine damer og herrer, Aladdin Oil leder Grand Prix. Rækkefølgen derefter er nu Godstrup Mose, argentineren Carlos Fandangio, tyskeren Snellfahr, italieneren Gasolini og svenskeren Middel Svensson.
at fælgen har vanskeligheder. Ja, han har motorkvaler. Ingen tvivl om det. Og blodstrupmose halder hurtigt ind på ham. Og nu helt op i nakken på ham. Og nu går han forbi og er på ny i førerposition. Det ser ud til at være katastrofalt for fælgen og Aladdin Oil. Fælgen bliver nu også overhalet af de øvrige fælgen. Ja, det var sådan. Her bliver vi præsenteret for virkelig imponerende kørsel og egenartig materiel, men sådan kan det gå. Og der stikker vi i venstre side med tyskeren på anden pladsen. Så kommer Argentineren Fandangio med italieneren Gasolini lige efter. Der er større spredning over feltet nu. Argentineren ligger et stykke efter, og der kører svenskerne fra efter et lille felt. Men der er nok større vanskeligheder med el-tempo-giganterne, som kontrolleres af den tekniske stab. Der er hektisk travlhed derhen i depotet. Det tyder på, at de ikke helt har opgivet våbet om at være med. Ude på banen ser det ud, som om tyskerne vil forsøge sig. Han har passeret modstrupbruse og kører med Fandango lige efter. Ellers har feltet igen samlet sig til et nærmere firende opgivet. Accelerationstrykket må mindst være på 3G, og det er meget på en bil med løsbane. Ser virkelig ud til at blive det helt store. Men det ser faktisk ud til, at Aladdin Oil har sat en ny anden kører ind. Vi vil nok mene, at det er en dristig chance, de har taget her med i løbet. Og der har man det igen. Italieneren Gasolini fører nu knepen, tæt fuldt af de andre. Svenskeren har vundet godt frem og er der med. Hvordan går det med fælgen og hans nye anden kører? Har fuld kontrol over el-tempo-giganten. Kører glimrende og halder tydeligt ind på feltet, som er nu placerer på den fjerne lange side. Men blodstrupmose er nu distanceret de andre og ligger klar foran. Til et føring og passerer den. Øvrige fælgen ligger pænt samlet med tyskeren først. Men fælgen har kørt helt eventyrligt og ligger i dette øjeblik kun 7 sekunder efter tyskeren. Det er en energisk og kraftfuld fælgen, der nu passerer kun 15 sekunder efter blodstrupmose. Holder helt til at gang i denne pres, kan der blive en farlig hejk om første plads. Men her sker ting hurtigt. På fjerne og langside har Heinrich von Snellfahr nu igen en beskeden føring med blodstrupmose og de andre som et krabbel i hælene. Og der, kun 4 sekunder efter, haler el-tempo-giganten ind i en forrygende fart. Yeah.
efter fælgerne. Blodsbukmose fører endnu, men fælgen og de andre jager ham som blodhunde. En indædt fight nu de sidste par omgange. Tydeligt, at Blodstrup, Mose og Fælgen for alvor river sig løs fra Blodfælgen. Blodstrupmose stikker af, og fælgen bakser med en tempogante, der nu truer med at bryde helt sammen. Det er ganske tydeligt. Og der passerer Blodstrupmose, og sidste omgang er i gang. Men hvor bliver fælgen af? Åh, der kommer han! Og det ser faktisk ud, som om han har fuld kraft på fælgen. Ja, det her er fantastisk. Blodstrupmose skal ikke føle sig for sikker på deroppe af grænsen. Begge racerkørerne presser nu deres fartvidunder maksimalt. De ved, at det er sidste afgørende runde, hvor det gælder om at presse og få de sidste hestekræfter ud af de sikre påanstrengte racermotorer. Det må være en enorm belastning, både for karosseri, motor, gummi og fører, at gennemføre dette vanvittige tempo. Det er fuldstændig indhyllet i røg. Er den gået i brand? Vi er bange for, at dette får et dramatisk endeligt.